Ja. Der er ikke en ski edderkopper. Ah, men. Det er sjovt, vi starter med videoen sådan virkelig voldsomt, nu er det bare stille og roligt. Det er da det var sådan helt op at køre. Ja. Eller, du var ikke. Det er rigtigt. Hvorfor siger jeg hele tiden vi? Når jeg mener, det er på mig selv. Det er det ikke. Spørg dig selv. Okay. Så hvorfor er du dårlig? Ah, okay, måske ikke den. Men hvorfor... Hvorfor er du dårlig? Det er det dummeste spørgsmål, Gio. Hvorfor skal jeg sige det? For helvede, jeg kan ikke komme op. Så teleport for helvede. Nej, jeg vil ikke efterlade dig. Efterlader mig fucking ikke. Det Jo, er jeg der gør. er fucking dum at blive ved med at undersøge mere. Hvorfor? Vi ikke. Jeg dør alligevel snart, så det kan være lige meget. Har du hjertet? Kan du give mig det? Eller bede om? Tak. 1, 2, 3. Yeah. Kan du tælle til 3? Nej. Så Eller- må du hellere til at gå op igen. Ja. Eller prøv at lade den skid. Hello from the other side. Do we come to talk with you again? Hvorfor har jeg også lige fået en boomerang? Hvad kan den overhovedet? Den er 10% dårligere end knockback, men den er 15% bedre i skade. Skal vi lige prøve den i aktion? Jo. Nej, den kan skade 15-16 stykker. Kæft, det kan jeg også bruge på en boss battle. Wow. Wow. Det kan vi også bruge på en boss battle, ikke også, Thor? Ja. Okay. Hvorfor har du taget alt, hvad skulle? Det Nå, har nej, jeg det er, ikke. ikke, det er jo heller ikke den her chest, det skal være i. Nej, det er den... Det er den her. Det ved jeg. Nej, jeg kan ikke sætte den. Vi har 23 guld. Vi har... Jeg synes ikke, vi har lavet til nogen. Nej, det kan være lige meget. Vi har slet ikke lavet noget som helst, mand. Bare så set. Et andet kæmpe en boss at dø. Sådan, prøv at se, hvad jeg sat. Åh, Jeg, nej. jeg tror faktisk godt, Thor, hvorfor du laver sådan en ovn der? Du kan bare bruge den her. Den gør jeg også. Den gør det samme. Ja, den gør mere. Det er rigtigt. Ved du hvad jeg gør? Så sætter du noget til ham. Hvad? Ja, det gør jeg. John! Jeg har en gave til dig. Det kan tro lang tid. Her. Her, hvad skal du Okay, have lige fået nu en der... ovn? Okay, der er der amulet crappy. Der er der også amulet det. Den her guldkiste herovre, Thor, det er der, hvor vi putter ovn ind i. Ja. Nå, du Hvorfor? mener alle de der... Ja, så skal vi gøre det her. Ja. Hov, jeg har faktisk en stjerne. Ja. Ja, det Jeg har er også godt. det der. Jeg har også det der. Drop igen. Ja, vent lige. Ja, vi skal have alt det her shit. Okay, jeg skal så lige prøve en boomerang igen. Det kan altså ikke passe, der er så lort. Fuck, den knockback er sgu da. Selv når den er 15% ned knockback væk. Nå, vi har også spyd. Det. Okay, Altså, Thor, hvad mener de med den her, den er for fjernet knockback? det ved jeg ikke. Jeg synes sgu da, jeg nok er langt tilbage. Nå, Vil du prøve at se det der? nej, det synes jeg ikke. Nå. Hallo, for mig. Hvad er det her for noget? Hvad er det, du fanden fundet? Jeg tager den lige på og se, hvad det er for noget. Hvad for noget for noget? Jeg ved ikke. Jeg ved, hvad den her Hayden skal hedde. Hvis vi ikke fik ikke name den. Jo. Skulle den have heddet Dept? Ja, det slutter den. Shit, en slime har lige slået en and ihjel. Hvad? En slime har lige slået en and ihjel. Fuck, hvor racist. Det er de. Slime, de kan de andre. De hader andre. Nå, men imens du lige laver alt muligt pis, så kan jeg lige gå på toilet. Ja. Det var meget. Det var også meget. Det var også meget.
Nej, ja. Nå. Der. Nu er det metal herovre. Og nej. Der er noget ild her. Tak for det. Hvad fik jeg der? Ikke så meget. Wow, ja, det er rigtigt også. Nå, lad os kæmpe mod nogen. Ydertropper, ja, de her monster vil jeg være gerne med. Manish. Let's do this. More monies. Ah, shit, det har han ikke drøjet. Det er godt at være tilbage igen. Ja, jeg var rigtig det var det, som blev svært at komme op af. Hvad mener du? Komme op til det der shit. Jeg kommer. Jeg kommer lige og ser, hvad du taler om. Det er til isen, du ved. Jeg har da ikke gjort det svært, så det se. Ja, prøv at se for mig, det er sådan her. Okay. Hvad var det svært? Mega svært. Nå, shit, det var til bare. Shit, det er flere udfordringer, du har lavet. Jeg har sgu ikke lavet flere. Fuck, de har slået mig. Nej, jeg ved at det her. Hvis vi havde nogle dynamit på at få den det der hjerteshit, så skulle vi også endnu en boss. Jeg hader det her sted. Oh shit, der er langt ned, Thor. Ja. Hvor meget nødt til at være? 146. Ja. Shit. Shit, jeg hader det. Der er faktisk et eller andet her, hvor jeg gerne vil undersøge, hvad er. Ja. Og du mener de der ting, der er sådan nogle mærkelige hjerte. Der er også endnu en hjerte her. Skal man nakke det med dynamit, eller hvad? Ja. Og så skal der bruge sådan en hammer, for at du kan bruge det. What the fuck? Hvordan fint kom den der fra? Så er vi tæt på sådan noget shit. Det er da gode steder at lave baser. Ja. Nå, et dem her, for så kommer der flere fjender, der er prøvet. Nej, så ikke af dem der, men af dem der du lige slår ihjel der. Nå ja. Så skal vi lave baser. Også pæn. Det plejer vi altid at lave. De kommer her til højre fra. Men vi kan bare ikke mine det her, det vi har ikke for. Nej, vi har ikke stærkt nok til det. Nu kommer der så sidde og kommer alt muligt. Jeg tror vi skal tage op igen. Jeg er ligeglad. Edderkopper, kiss my ass. Det er lidt men ulækkert. du ved godt, hvordan jeg har det med edderkopper. Ja. Men hvor gør det? De er virkelig creepy. Skal der er langt ned. vi tilbage?
Jeg venter til du kommer tilbage. Okay. Nå, men skal vi ikke bare fortsætte på vores egen mine? Jo. Det kan vi godt.